Jamen, der skete jo det, at en aften så ringede Master Fatman til mig på telefonen. Og det var sådan, jeg blev inviteret med til DR Koncerthuset, den der koncert, som P8 lavede, der hedder P8 Jazzer Koncerthuset. Nej, det endte med at hedde P8 Jazzer Live. Og Master Fatman, han havde den her idé med, at han gerne ville have mig til at spille noget duo sammen med Thomas Clausen. Og Master Fatman, han har nogle meget klare visioner, og han havde sådan en klar idé om, at vi skulle spille Mundharp og Rhodes sammen, fordi han havde åbenbart hørt Thomas Clausen spille Rhodes på et tidspunkt. Og så ville han også have mig til at spille min egen komposition til sammen med Big Bandet. Men før det, så ville han have mig til at spille noget helt solo foran publikum der. Og det var jo virkelig en fed mulighed, må man sige, at få. Og jeg mødtes så med Thomas Clausen og øvede et par gange, og vi mødtes og øvede med Big Bandet. Og da det så var den store dag, så troppede vi op ved en 14-tiden eller et eller andet, så var der generalprøve hele dagen. Og det var en ret speciel oplevelse, fordi der var så mange jazzmusikere samlet. Det var jo et arrangement, hvor de havde blandet en hel masse forskellige jazzmusikere på kryds og tværs sammen med DR Big Band og havde lavet alle mulige forskellige ting, så man hang bare ud hele dagen med en masse folk, hvor man alle sammen kendte hinanden indbyrdes. Så var der en rigtig god vibe på. Og så var det jo et stort privilegie for mig, at jeg havde fået lov til at starte det hele med et solostykke endda. Så altså det der at stå i DR Koncerthus med mundharpen i hånden og spille den der store sal op med tusindvis af mennesker foran, og det er Big Band bag ved mig for ret til at spille mit nummer med dem senere. Det var en ret intens oplevelse, og det var en ret berusende fornemmelse, også sådan følelsen af at have publikum i ens hulehånd på en eller anden måde. De kom lige ind, og det var det første de så, ikke? Så ørerne var helt, hvad skal man sige, blottet eller klar eller sådan friske. Og så gik det heldigvis virkelig, virkelig godt. Altså jeg var en smule nervøs, før jeg skulle ind, fordi jeg har ikke rigtig gjort noget lignende før. Jeg har faktisk ikke spillet særlig meget solo mundharp. Men det var som om tingene gik op i en højere enhed, og de fejl, jeg lavede, dem fik jeg ligesom vendt om til virkeligheden. Noget, der gjorde det endnu bedre. Så der var sådan virkelig en flow-fornemmelse, jeg stod der. Og publikum var også virkelig begejstret. Og der blev også sendt en video ud på Facebook senere, som fik rigtig mange views og delinger og sådan noget. Så lige det der oplevelse, den var virkelig afgørende. Og sådan et højdepunkt indtil videre.